Det er ikke hver dag, en helt almindelig dreng får mulighed for at spille mod den største danske tennisstjerne nogensinde, Caroline Wozniacki. Det var mega, mega fedt. Ja, det var helt vildt. Tobias er et af 22 anbragte børn, der fik en oplevelse for livet gennem børnehjælpsdagen, da de mødte den danske verdensstjerne Wozniacki og fik spillet en kamp eller to. Det her tennis-event for børnehjælpsdagen, det er noget, der virkelig kommer tæt på mig, især fordi jeg voksede op med så meget sport og for de her børn, som måske ikke har haft samme mulighed. Så tidligt på livet, så synes jeg, det ville være fedt, hvis vi kunne få blod på tanden og have lyst til at spille tennis også, og komme ud og røre sig. Og jeg ved, at det også vil hjælpe dem med at få nogle stærke børn og venskaber. Senere dukkede kronprinsesse Mary, der er protektor for børnehjælpsdagen, også op. Og Tobias fik sig en snak med kronprinsessen og Caroline. Det er eddermame var fedt. Jeg har aldrig mødt hende før eller Caroline, så det var eddermame fedt. En dag fyldt med spænding og oplevelser er slut, og for Tobias har dagen været et højdepunkt. Jeg har lært sådan, at nogle tit, hvis der kommer for tæt på, eller så skal jeg prøve at loppe den over sådan en blød bue lige over hende. Ja. Forhåbentlig er der nogle af de her børn, der får lov til også at spille tennis i fremtiden. Det kunne kun være sjovt. Børnehjælpsdagen arbejder for at styrke anbragte børns mentale og fysiske robusthed, så de står stærkere i deres voksenliv. Og i dag gav de sammen med E-Box 22 børn en oplevelse for livet.